efterhånden ikke også spændende, der ligger herude. Jeg ved mig, når der kræver fast arbejde. Hvad siger du, Claus? Hey, så du og sover, mand. Du er kraftedme på arbejde, så vågner du op. Skylder heller ikke mere. Ikke flere opgaver, mand. Hvad er din lille lortejunkie? Nu holder du din kæft, og så gør du det her job ordentligt. Jeg er ret sikker på, at din kæreste ikke har lyst til at få besøg af os igen. Claus, for helvede, det var dig, der kom til os, ikke? Når man låner penge, så betaler man dem tilbage, eller også er vi nødt til at finde nogle alternative måder at klare det på, ikke også? Så sker der sgu noget. Er du klar? Hvad? 10 minutter. Hey, du har 10 minutter, og jeg gider ikke hente dig igen. Smut! Smut så!
singing in the rain. Just sing. What a glorious feel, and I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. And the sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone. Dancing in the rain. I'm happy again. Kom nu, Claus, din forpulede junkie, så svar dog, mand. I'm singing and dancing in. Dancing and singing in